Hej med dig. Jeg vil gerne hjælpe dig med at slappe lidt af i kroppen. Hjælp dig med at finde ind til et sted i dig, hvor der er roligt og kærligt. Så hvis du er frisk, så sørg for, at du sidder eller ligger rigtig dejligt. Er du med? Så starter vi. Måske har du lige nu nogle følelser, der suser rundt i kroppen. Det er helt okay. Vi har alle sammen følelser. Følelser skal bare ikke have lov til at styre dig. Prøv en gang, om du kan mærke noget i kroppen lige nu. Bare mærk lige meget, hvad der er lige nu. Og sig efter mig. Det er helt okay. Følelser kommer og går. Den følelse, du har lige nu, den er væk lige om lidt. Måske har du også nogle tanker. Det kan være nogle dumme eller irriterende tanker. Det er også okay. Vi har alle sammen tanker. Både dumme og irriterende tanker, men også gode, venlige og kærlige tanker. Og igen, så skal vi bare ikke lade tankerne styre, hvordan vi har det. For tanker kommer, og tanker forsvinder igen. Og det sker hele dagen. Og det er helt okay. Bare slap af, stille og roligt. Hvis du har lyst, så lad os lave en vejrtrækningsøvelse, dig og mig. En øvelse, hvor du skal trække vejret ind, imens jeg tæller til tre. Så holder du vejret, imens jeg tæller til tre. Så puster du ud, mens jeg tæller til tre. Og så holder du igen vejret, imens jeg tæller til tre. Og det gør vi i alt tre gange. Er du med? Så starter vi. Træk vejret ind. 1, 2, 3. Hold vejret. 1, 2, 3. Pust vejret ud. 1, 2, 3. Hold vejret. 1, 2, 3. Træk vejret ind. 1, 2, 3. Hold vejret. 1, 2, 3. Pust vejret ud. 1, 2, 3. Hold vejret. 1, 2, 3. Træk vejret ind. 1, 2, 3. Hold vejret. 1, 2, 3. Pust vejret ud. 1, 2, 3. Hold vejret. 1, 2, 3. Nu kan du sikkert mærke, at du er lidt mere afslappet end før. Men du kan sagtens blive endnu mere afslappet og mindst dobbelt så rolig. Hvis du har lyst, så laver vi det, der hedder en nærværsøvelse. Det er en øvelse, hvor du kommer til at mærke forskellige steder på din krop. Og hvor du kun tænker på det sted, indtil jeg siger et andet sted. Er du klar? Tænk på dine fødder. Tænk på alle dine tæer på dine fødder. Prøv at se, om du kan mærke noget. Måske kan du. Måske kan du ikke.
Det er helt okay. Lige meget hvad du mærker, er det helt okay. Nu skal du tænke på dine knæ. Prøv at se, om du kan mærke noget her. Måske kan du. Og igen, måske kan du ikke. Men det er helt okay, lige meget hvad du mærker. Så er det bare helt okay. Nu skal du tænke på dine arme og hænder. Og tænk på alle fingrene på dine hænder. Prøv at se, om du kan mærke noget i dine arme og i dine hænder og fingre. Måske kan du. Måske kan du ikke. Og lige meget hvad du mærker, så er det bare helt okay. Det er helt okay, lige meget hvad du mærker. Nu skal du tænke på din næse. Prøv at se, om du kan mærke noget her. Vrik lidt rundt på den, hvis den kilder lidt. Måske kan du mærke det. Og måske kan du ikke. Og igen, så er det helt okay, lige meget hvad du mærker, så er det bare helt okay. Tænk nu på dine ører. Se om du kan mærke noget her. Måske kan du. Måske kan du ikke. Det er helt okay. Lige meget hvad du mærker, så er det helt okay. Prøv nu at tænke på det dejligste du ved. Det kan være en i din familie eller en du kender. Det kan være et dyr eller en bamse. Eller måske din livret. Bare tænk på det dejligste, du overhovedet kan tænke på. Ja, bare mærk, hvor dejligt det er. Alt er godt. Du er god. God og rolig og kærlig. Du er kærlig. Og du tænker kærlige tanker om dig selv. Og kærlige tanker om andre. Alt er okay. Du er okay. Helt rolig. Helt afslappet. Nå, men vi kan jo ikke blive her hele dagen. Så når du er klar, så åbn dine øjne. Og have det rigtig godt.